Nej, hvor hun ond ved dig var, Rita. Rosita, stop igen. Chauffører til Kurt Beyer-transport er blevet suspenderet af de filippinske myndigheder. Agenturet må ikke længere hverken rekruttere eller formidle arbejdskraft til Europas fagforbund 3F. Det sker i forlængelse af sagen om de 16 filippinske chauffører, som under ansættelse hos netop Kurt Beyer-transport i Padborg, både arbejdede og levede under primitive forhold. Sagen bliver fortsat efterforsket af politiet herhjemme. Et borgerforslag vil forbyde omskæring af drengebørn, var i dag til et firma i Fredericia.
Ja, nu bliver jeg nødt til at flytte det ene underlag, kan jeg se. Eller det andet, fordi at nu er de også begyndt at bide i det, og det er ikke så godt, hvis de spiser det.